What up boys, velkommen til den her video, hvor jeg i dag skal tage jer igennem mit bedste Foot Champions resultat nogensinde. Den absolut vildeste recap video, jeg har lavet so far. Først og fremmest selvfølgelig bare fordi, jeg slog min egen personlige rekord den her weekend her. Det kommer vi selvfølgelig ind på senere. Jeg har lavet nogle highlights og så videre fra kampene, som vi skal se. Og ikke nok med det, så har kampen også bare været fuldstændig vanvittig. Der har været så mange sindssyge kampe, som jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer. Så skal vi lige lige starte med at tage et kig på det hold, jeg har brugt. Jeg har altså kørt med det her hold her, mine damer og herrer. 4-2-3-1. Og så i den her version selvfølgelig, hvor man har de to kanter på. Det skal siges, jeg stiller ikke op sådan her in-game. In-game går jeg ind og ændrer det sådan, at jeg spiller 4-2-2-2. Hvor forsvar selvfølgelig er, som det er. Mine to defensive midtbanespillere selvfølgelig også bare er Declan Rice og Tchouaméni. Og så mine to offensive midtbanespillere er Djuli og Nkunku. Og så mine to angriber, det er altså Heung-min Son og Callum Wilson. Så lad os bare lige hurtigt tage os igennem holdet. Jeg har mange kampe, så vi skal ikke bruge alt for lang tid på det. Men det er det nye hold, jeg har bygget det her med. Donnarumma på kassen, som bare er en super fin keeper. Han tager rigtig mange af de ting, han skal, så der er ikke så meget at sige der. Højre bakken har vi altså Klaus for det her Europa League Road to the Knockout kort, hvilket er et fuldstændig vanvittigt kort på højre bakken. Jeg havde faktisk Hakimi først, valgt at gå med Klaus her i stedet for, og jeg synes, han har gjort det fuldstændig vanvittigt, for at sige det mildt, så ham kan jeg stærkt anbefale derude. De to centerbacks, der har jeg selvfølgelig Araujo og Marquinhos. Araujo har jeg brugt lige siden jeg pakkede ham i lås, og han er fuldstændig vanvittig. Marquinhos lige så, de er et fantastisk centerback duo. Det kan næsten ikke blive bedre, føler jeg, altså med standard guldkort. De er så vanvittigt dygtige. Men de på venstrebacken, det skal gøres. Han er sweaty, og han er dyr i forhold til, at han kun er 2 rated, men det er fordi, hans kort legit in-game er insane. Han er fuldstændig vanvittig, så kan stærkt anbefale ham også. Har været en kæmpe opgradering for ind på holdet. Mine to defensive midtbanespillere er Tchouaméni, som selvfølgelig nok er lidt det svage led på holdet. Men han er faktisk virkelig, virkelig god in-game. Altså står bare så ofte på de rigtige steder. Rigtig, rigtig god til at tackle ham. Han er stærk fysisk osv. Så ham er også egentlig meget glad for at bruge i forhold til, at han kun er et 4-featured guldkort. Declan Rice i det her, hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på engelsk, men pionerer hedder det åbenbart på dansk. Trailblazers er det. Han er insane. Jeg er så glad for, at jeg lavede den SBC. Nøj, hvor er han god. Så igen, jeg tror, at SBC'en er løbet ud, ellers ville jeg sige, at jeg kunne anbefale at lave ham, men det er nok for sent nu. Lad os tage vores to offensive midtbanespillere først, som er Djuli og Nkunku. Djuli, fantastisk kort. Jeg pækkede ham som den her hero her, som I så i en af mine tidligere pækkeåbnings. Han er rigtig, rigtig dygtig at have det ude på offensive midtbanen. Og han er bare hurtig, kan sætte en mand, kan score mål, han kan lidt af det hele. Nkunku, hvis jeg skulle være helt ærlig, klart det svageste led på holdet. Han er klart den, jeg ville udskifte først nok, hvis det er, jeg lige pludselig skal til at lave nogle opgraderinger på holdet, fordi han er bare sådan lidt, han falder bare lidt fra i de helt store kampe. Altså han kan sagtens bully nogle nemme modstandere, men lige snart vi møder en, der faktisk har sådan rimelig gode spillere, icons eventuelt, så bliver han faktisk lidt exposed en Nkunku, så han er klart nok det svageste led, vil jeg sige. Vi har mine to angriber, først og fremmest Heung-min Son. Han er fuldstændig crazy. Han er så crazy god, sådan. Elsker at bruge ham på angriberpladsen. Den der finesse plus playstyle er decideret ulækkert overpowered, så ja, han gør det fantastisk, og han kommer til at carry mig i mange af kampene, som vi også kommer til at se. Og så har vi altså til sidst Callum Wilson, vores anden angriber, som, ja, hvis han kun kunne er mit svageste led, så er han i hvert fald det næst svageste led. Igen, hvis jeg skal ud og opgradere holdet, så skal jeg have fat i en ny angriber. Han starter faktisk godt ud for mig, Callum Wilson, men igen, som man møder sværere og sværere modstandere, altså bedre og bedre, altså spillere, altså kort og så videre, så bliver han også lidt exposed. Så det holdet, jeg har været ultra tilfreds med at bruge det. Man kan sige, det faktum, at jeg slog min egen personlige rekord med holdet, så skal det også være rimelig godt. Så ja, skal vi ikke bare hoppe ind og kigge på nogle kampe? Og ja, som altid, så har jeg selvfølgelig bare lavet et totalt random udpluk af kampe. Jeg har taget selvfølgelig nogle, hvor jeg tænker, okay, det var nogle kampe, der var værd at vise, fordi de giver en bestemt kontekst, eller de bare var fede kampene generelt. Så ja, det er lidt arbitrært, lidt random, hvad jeg egentlig har valgt at vise jer kampe, men sådan er det. Vi starter altså ud med den allerførste kamp her. Her er det den første kamp i hele weekendligen. Jeg er 0-0 i min record her. Og vi kan egentlig se, og det er også lidt det, der var temaet sidste weekend, som jeg faktisk kom ind på. Jeg lavede ikke et recap af den, fordi sidste weekend gik jeg 6-12. Det var elendigt. Der skete det, at den første kamp, jeg spillede, der får jeg legit et disconnect. Og det ødelagde hele min weekend, for så ender jeg med at spille de næste kampe, hvor jeg bare er tiltet, og jeg er pissed og det hele. Og jeg ender med at gå sådan 1-6, eller sådan noget i den stil, efter mine første 7 kampe. Eller 8 kampe, tror jeg, jeg var 1... Jeg tror, jeg var 2-6, undskyld. Jeg var 2-6 efter mine første 8 kampe. Så
Det var elendigt. Og læg mærke til, hvad der sker her. Jeg taber faktisk, som I så det, jeg taber min første kamp igen i den her weekend league også. Men det, der var forskellen den gang, det var, i stedet for at lægge mig ned og sige, hold kæft, det er noget bullshit, åh, hvor det lort, åh, hvor det er noget pis. Jeg ved selvfølgelig godt, at sidst du var det disconnect. Det er lidt sværere at håndtere end bare et almindeligt nederlag, som, altså selvfølgelig, altså, hvor jeg selv var ude om det, kan man sige. Men alligevel, jeg siger, jeg skal ikke lade det ødelægge min weekend, jeg skal ikke lade det definere min weekend, jeg får et nederlag i første kamp, også selvom jeg var pisse utilfreds over det. Vi kører bare igennem, så det her, det er legit den anden kamp, jeg spiller. Og modsat sidste weekend, hvor jeg bare gik ind og tabte den kamp, fordi jeg ikke kunne finde ud af at spille ordentligt. Så her kan I stedet for se, jeg er selvfølgelig lidt hjulpet af, at min modstander fik et rødt kort efter en halv time, eller fandt det var der ikke gået lang tid. Men jeg smadrer bare igennem. Vi får de her marginaler med os, fordi jeg rent faktisk opsøger den. Det der 3-1 mål for eksempel var super heldigt. Men jeg opsøger heldet. Så der er ikke så meget at komme efter der. Så jeg vinder altså kampen med et rage quit og går altså 1-1. Og det her er så den tredje kamp, jeg spiller nu. Igen, kommer bagud. Lad mig ikke ligge ned. Jeg er indrømmet vanvittigt heldig med det her. Jeg forstår ikke, hvordan der er straffespark på den der. Det er lidt bullshit i FC 24. Jeg føler, at der er mange dumme straffespark, der bliver givet, som ikke skal gives. Også fordi han kun det får et rødt kort. Men vi tager det selvfølgelig. Kommer på 1-1. Og så får vi altså lige den her scoring til 2-1 også. Og læg mærke til noget, jeg har gjort her. Jeg har skiftet Alex Morgan ind, som jeg øvrigt scorer et vanvittigt mål her. Og det er simpelthen fordi, som jeg sagde, mine to svageste led den her weekend, det var Nkunku, og det var Callum Wilson. Så det jeg faktisk endte med at gøre i... Det vil sige næsten alle mine kampe, legit næsten alle mine kampe. Hvis jeg bare efter 5 minutter kunne se, at min modstander han var god, altså det ville blive en svær kamp det her, så hurtigt som muligt, ofte i halvlejen cirka, så indskiftede jeg faktisk Alex Morgan i stedet for Callum Wilson, og jeg udskiftede Chiesa i stedet for Nkunku. Alex Morgan først og fremmest viser sig, men I kan også bare se det her, hun kommer ind og scorer legit hat-trick. I den første kamp, hun kommer ind i her, og der beslutter mig for, okay, jeg skal bare gøre det hver kamp. Jeg skal bare smide ind hver kamp. Fordi hun var altså længder bedre, end det Callum Wilson præsterede. Hver gang jeg skiftede ind, så gjorde hun en forskel. Hun lavede det sidste, eller hun scorede osv. I kommer til at se det. I legit, jeg har lyst til at sige, næsten alle kampe, I kommer til at se her. Så kommer Alex Morgan til at komme ind og gøre en forskel. Så det var altså derfor, jeg gjorde det. Og Chiesa samtidig, det er bare hans almindelige 84 kort, det der Mad Ready promotion, hvor der ikke engang var nogen upgraded stats. Altså teknisk set er kortet lavere rated end Nkunku's kort, men jeg synes faktisk bare, at alligevel det endte med at være en væsentlig opgradering på det, så jeg blev bare ved med at gøre det. Så igen, i de fleste kampe, hvis jeg kunne se en modstander, det er en god modstander, han kommer til at spille godt ham her, jamen så laver jeg altså de her udskiftninger her, hvor jeg smider Alex Morgan og Chiesa ind, og jeg ender med at gøre det i nærmest ja, 8 ud af 10 af mine kampe, sådan 80% af kampene ender jeg med at gøre det næsten. Så ja, men vi fortsætter altså her. Mine damer og herrer, det var bare lige for at give noget kontekst til det, og som I så i den første kamp, da jeg viste før, hvor hun scorede hat-trick Alex Morgan, hun gjorde en forskel, og det gjorde Chiesa altså også, så det var også ligesom et tegn for mig på, at nu skulle vi ligesom ind, og altså nu skulle vi ind, og hvad kan man sige, ændre på det her, altså nu skulle jeg faktisk til at have fat i nogle bedre, en bedre angriber, en bedre, det var ligesom derfor, jeg kom til den konklusion, så ja, yeah. Anyways, vi fortsætter så her. Vi kan se, det er en meget, meget svær kamp, jeg kommer ud for her. Prøv at lægge mærke til det her. Jeg er legit bagud 2-1 her. 71. minut. Han får strafspark på min modstander. Kom foran 3-1 og basically lukker kampen. Jeg bliver stående i midten, iskoldt. Vi tager den, og så kommer vi altså på 2-2. Men ikke nok med det. Der står 2-2 nu. Vi har lige reddet straffespark, okay? Vi har været bagud hele kampen, basically, indtil det her. Så giver vi god hjælp med et straffespark væk igen. 88 minutter spillet. Men hvad gør vi? Vi bliver da stående i midten igen, mine damer og herrer. Selvfølgelig gør vi da det. Og så står der så 2-2, og læg mærke til det her. Og det var også bare her, det her det viste mig, at den her weekend her, der var jeg different level. Vi går legit op, afgør kampen. Chiesa, som jeg også var inde på før indskifteren, scorer til 3-2. En kamp, vi var bagud, legit nærmest lige siden starten, ender med at vinde 3-2 i 90. minut, efter min modstander har brændt 2 straffespark i alt, hvor han kunne have afgjort kampen. Så ja... Vi hopper videre her, og på det her tidspunkt er jeg på 7-1 i record, men som I kan se, jeg møder en modstander, der for det første bare var rigtig, rigtig god, og for det andet, han havde Jairzinho, han havde Rulli, han havde Mbappe, han havde Carlos Alberto, hele hans hold var fuldstændig sindssygt. Så jeg var sådan lidt, ved du hvad, vi tager sgu lige et L igen, vores første L siden den første kamp, så jeg er på en record, der hedder 7-2, og det jeg egentlig gør bagefter her, det er, at jeg win-trader basically bare, jeg vinder en kamp, så taber jeg en kamp, jeg vinder en kamp, så taber jeg en kamp. Så på det her tidspunkt, efter jeg lige var gået 7-2, som I så før, hvor jeg tabt, så vinder jeg min efterfølgende kamp, den har jeg ikke taget med, der går jeg 8-2, og så den her kamp,
bagefter mod ham her, jamen så ender jeg faktisk med at tabe på, at han laver den her lækre kombination på hjørnesparket i 88 minutter, og han vinder altså 2-1, så der er jeg gået 8-3. Men igen, som jeg siger, jeg laver den her lidt sådan, jeg vinder en kamp, jeg taber en kamp, så vi fortsætter. Jeg er på 8-3 her, møder en med Chelsea logo, let's go, my man. Men det stopper selvfølgelig ikke, selvom han faktisk ender med at udligne kort efter vi lige er kommet på 1-0. Men kort efter han er udlignet, så går vi bare op igen. Nkunku her tager et lækkert træk, faktisk rigtig godt lavet, finder Heung-min Son, der er helt frit bare kan sparke bolden ind til 2-1. Men vi modsætter, han lagde sig ikke ned. Han havde ikke engang et særligt godt hold, men han var en dygtig spiller, kommer frem til en god chance med Rafinha her, hvor han basically tørrer mig i 5 omgange. Skruer mig Ansu Fati til 2-2, og så blev det lige pludselig lidt tæt alligevel, men vi giver ikke op. Vi har jo som altid skiftet Alex Morgan ind. Hvad gør hun? Hun laver da bare et assist til Son og gør det til 3-2. Og her har vi så vores to indskifter. Først Alex Morgan, der finder Chiesa. Han laver det lækkeri ud på kanten. Finder Son, lækker træk, finder Julie, og basically alle vores angriber er involveret der, og vi kommer altså på 4-2, og så var kampen mere eller mindre lukket. Vi tager da lige en bas mere, why not? Julie finder Alex Morgan, lækker træk, lægger den ind over til Chiesa, og igen, vores to indskifter, den ene i oplæggerens rolle, den anden med målet, og det er bare for at vise, det var det, der hjalp hele min weekend, det var, jeg lavede de to indskiftninger hver gang, så... Ja, man skulle, altså, ja, Alex Morgan kan selvfølgelig godt forstå en upgrade på Callum Wilson. Jeg var overrasket over, at Chiesa var en så stor upgrade på Nkunku. Men sådan er det. Mine damer og herrer, jeg vil gerne byde jer velkommen til legit den vildeste kamp, jeg nok har spillet nogensinde i Foot Champions. Som I kan se her, det starter tidligt ud med, at vi begge to egentlig. Han kommer foran 1-0 ret hurtigt. Jeg udligner så til 1-1, og legit i det samme angreb, jeg får lige bagefter, jamen, så scorer jeg faktisk til 2-1 Callum Wilson her. Så ja, allerede her har vi startet godt ud. Jeg er på 9-4 på det her tidspunkt, skal jeg lige sige. Min rig, den er 9-4. Så jeg har været 7 kampe igen. Jeg skal bare vinde 2 af dem. Så kommer jeg i det rang, jeg egentlig går efter hver weekend, som er de magiske 11 wins. Men prøv lige at se der, jeg kommer på 3-1, og jeg tænker, okay, nu går det godt, nu skal den her kamp bare køres hjem. Ja, det synes min modstander ikke lige, jeg skulle have lov til, så Okocha reducerer, og jeg tror egentlig, jeg holder den på 3-2 helt ind til slut, men i det 90's 20. minut, mine damer og herrer, så scorer Rico altså til 3-3. Han udligner dum fejl af mig i forsvaret, og som om det ikke var nok i forlænget spilletid. Ja, hvad sker der så? Han finder Neymar Jr. Lækre finder, det må man bare give ham, og gør det altså til 4-3, og så tænker jeg, okay, Nu skal vi til at hive 2 mål op af hatten for at vinde den her kamp i forlænget spilletid. Men vi starter godt ud. Jeg har også skiftet Sam Curry ind den her gang. Der fyrede jeg bare alt, den jeg havde på min bænk. Finder så Chiesa, der gør det til 4-4. Og ikke nok med det. I anden halvleg af forlænget spilletid, så laver Declan Rice altså lige den her lille lækre aflevering til Alex Morgan. Sætter forsvarsspilleren fuldstændig. Og vi gør det til 5-4. Og prøv lige at se der. Jeg tror, kampen er lukket nu. Nu jeg gør ikke umuligt, at jeg kan gøre samme fejl igen som sidst med, at jeg smider, altså giver ham et gratis mål i det sidste minut af kampen. Åh jo, det kunne jeg. Jeg er legit foran 3-2 i 90's 20. minut, og han kommer op og udligner til 3-3. Og så ikke nok med det, så jeg er altså på 5-4 efter, ja, 120 minutter. Og så udligner han, kunne hjælpe mig til 5-5. Så vi skal i straffesparks konkurrence. Starter med at score med Alex Morgan. Han scorer med Neymar Jr. Videre til Julie, som ja, bare sætter den i midten. Det var dumt. Han tager den, men vi kommer hurtigt igen. Han sætter den selv i midten. 1-1 står den altså her til de 2 første spark. Declan Rice løber til bolden. Sparker den i midten igen. Meget køligt forsøgt. Og vi scorer altså på det. Han scorer også, så den står 2-2 efter 3 spark. Sam Kerr løber til bolden her. Sparker den også stille og roligt ind. Og Hans De Bruyne løber til bolden her. 3-3. 4 spark. Sudden death. Federico Chiesa. Jeg prøver at sætte den i midten igen, og det var dumt. Han kan afgøre kampen ved et mål nu. Kolo Muani løber til bolden. Kan han afgøre den? Det kan han desværre. Kølig sætter han den selv i midten og vinder altså 4-3. Og læg mig husk på igen. Jeg var på 9-5 på det her tidspunkt. 9-5. Jeg skulle bare bruge 2 sejre. For at ja, nå de der magiske 11 wins. Og taber altså på, at jeg smider en føring i 90. 20. Og i samme kamp smider føringen igen i 120. Og så taber på straffespark. Det var meget, meget tiltende. Jeg burde nok egentlig også have stoppet der, men jeg ville bare lige op på 10 wins. Jeg ville lige have 10 wins, inden jeg gik i seng. For også fordi jeg følte, jeg spillede godt i kampen før. Jeg var bare dum og lukkede dumme mål ind. Så vi møder altså, vi tropper altså op i en ny kamp her. Jeg er på 9-5, som sagt. Jagter 2 wins
på de sidste 6 kampe, og som I kan se, så går det altså meget, meget bedre den her gang. Jeg dominerer min modstander, og gør det alligevel en lille smule tricky for mig selv, ved at han reducerer til 3-2, men jeg holder altså kampen hjem og ender med at gå 10-5. Det var efter første aften. Det var første aften, jeg spillede 15 kampe, spillede 10 sejre, 5 nederlag. Jeg skulle basically bare bruge én sejr om søndagen, hvor jeg spiller de sidste 5 kampe. Og min modstander ragequitter altså efter første kamp, som I kan se her. Jeg får altså efter kun 16 kampe, kommer jeg på 11-5 og får de magiske 11 wins. Og som I kan huske i min første Full Champions recap, jeg lavede, der jagtede jeg også de her 11 wins, og der ender jeg med at nå det, og kunne faktisk godt nå at gå efter min rekord, som er 14 wins. Der gjorde jeg det, men altså jeg prøvede at gå efter rekorden, men indså meget hurtigt, at det kunne jeg ikke. Jeg var ligesom midt. Jeg havde nået det, jeg skulle. Der skulle ikke ske mere. Men den her gang prøver jeg at tænke, hvorfor, altså jeg har spillet godt den her weekend. Jeg har 4 kampe tilbage. Jeg skal bare vinde 3 af dem. Det kan jeg altså godt. Desværre startede ud med den allerførste kamp. Jeg møder en modstander, som basically bare var bedre end mig. Jeg indrømmer hurtigt, han er bedre end mig. Jeg skal ikke have mere at gøre med den her modstander her. Det vil jeg ikke få noget ud af, for han var en rigtig, rigtig dygtig spiller. Så jeg ragequitter og er altså på det her tidspunkt på 11-6. Det vil sige, jeg skal bruge 3 sejre i mine 3 sidste kampe, for rent faktisk at få de magiske 14 wins, som er min rekord. Og læg mærke til det her. Jeg kommer bagud efter 18 minutter mod ham her. Efter 80 minutter udligner jeg til 1-1, og som om det ikke var nok, så kommer Alex Morgan altså ind her. Lækre driblinger ud på kanten af feltet. Hvem finder vi inden foran? Vi finder da Juli og gør det til 2-1 med få minutter tilbage af kampen. Så jeg ender med at være på 12-6. Og læg mærke til igen, jeg skal bruge 3 sejre i mine 3 sidste kampe for at slå en ny rekord og nå 14 wins, som er et nyt rank. I den første kamp så jeg kom bagud 1-0 der og score til 2-1 sent i kampen. Og det er det samme her. Tidligt i kampen kommer jeg også bagud 1-0, så jeg var meget, meget presset, også fordi jeg havde den kamp før, hvor jeg ragequittede, hvor han kom foran 2-0 meget hurtigt med min modstander. Så jeg var meget presset på det her tidspunkt. Havde jeg det virkelig i mig til at gå den her sidste længde? Og som I kan se, det her mål her med modstander scorer, det er bullshit på bullshit på bullshit. Og der sidder man også bare og tænker, det er bare typisk det, der sker, når du jagter en rekord. Alt går imod dig. Han kommer altså på 3-1 her. Men jeg fortsætter altså bare. Alex Morgan takler bolden højt op på banen. Og læg mærke til det her. Jeg er meget, meget heldig. Fordi jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal gøre mod målmanden. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at sætte ham, eller om jeg skal vente på, at han rykker ham. Så jeg ender med at blive lidt ubeslutsom. Hvilket er en kæmpe fordel for mig. Fordi han takler min spiller og får rødt kort. Og jeg får straffesparket. Så jeg ender med faktisk at score på den chance, jeg havde. Men samtidig, så får min modstander også et rødt kort. Han har ikke fået det røde kort, hvis jeg bare havde sparket ind med det samme. Så lidt heldig bliver jeg egentlig ved at være meget ubeslutsom. Og kommer altså hurtigt på 3-3 også her. Og vi fortsætter med det høje pres. Og det der røde kort, det ændrede basically hele kampen, som I kan se her. Jeg var bagud 3-1 på det tidspunkt. Alex Morgan snupper altså lige bolden. Gør det til 4-3, som er kampresultatet. Og med det, mine damer og herrer, så har jeg én kamp tilbage. Hvis jeg vinder den her kamp, så har jeg slået min rekord. Ja, min rekord var 13 wins før, så 14 wins ville være ny rekord for mig, og som sagt, ny rank. Og jeg møder altså, læg mærke til det her, jeg ved godt, jeg har sagt det næste til det her mange gange. I'm sorry, jeg sidder totalt op og kører over det her. Jeg møder en med Arsenal-logo, Arsenal-trøjer. Han har legit nærmest fuld Arsenal-hold. Han har Martinelli, Rice, han har Saka og så videre, Gabriel Jesus. Og han har også en eller anden Reiten, som spiller for deres kvindehold. Jeg tror faktisk, det er hende, der ender med at score her. Nej, det er så Gabriel Jesus. Men som I kan se, altså fuld Arsenal-hold. Og det her, det var lige efter, at vi har spillet 2-2 mod Arsenal in real life. Så altså, der var lidt ekstra pres på den måde, kan man sige. Jeg får så også straffespark her. Lidt uheldigt for mig. Kommer vinklen ikke ned. Altså, kameraet bliver bare op, som det plejer. Jeg ved ikke helt, hvad der skete, om det er en bug. Men jeg ender heldigvis med at score på det alligevel. Jeg var bange for, om det skulle tage at fuck mig op. Som I kan se, det var altså en meget, meget svær kamp, det her. Den her gang, Chiesa indskiftet. Finn Alex Morgan også indskiftet. Kommer på 3-2. Og det var sådan lidt en kamp, hvor vi begge to, det var sådan, der var meget på spil for os begge to. Altså, vi kunne ikke rigtig forsvare ordentligt nogen af os. Det kommer I til at se mange gange. Og her kommer hun så rejten. Gør det til 3-3. Og i anden halvleg her, nu skulle jeg altså lige skrues op for bisen. Nu skulle jeg lige finde det niveau frem, for jeg vidste, jeg havde lige mig til at slå ham her. Heung-min Son, stille og roligt, finder Klaus af alle spillere inden foran og gør det til 4-3. Og lige bagefter, jeg har skruet til 4-3, så lægger vi et højt pres. Heung-min Son, fin aflevering, finder Alex Morgan, som finder Tchouaméni af alle spillere. Laver en lille, fin dribling rundt om keeperen og gør det til 5-3. Og som I kan se,
Af alle spillere på 3-3, så er det Klaus og Tchouaméni, der scorer målet til 4-3 og 5-3. Så det ender med, at jeg går 14-6 og slår min egen personlige rekord. Og når, som vi også kunne se, det er rang 4. Aldrig sjovt nok noget, det er rang før. Og får altså en masse, masse lækre rewards. Så ja, det var en vild weekend det her. Ja, sorry, det blev sådan helt stressende, at jeg skulle sidde og tage igennem alle de her highlights her. Der var mange highlights at vise, og jeg skal heller ikke have den her video til at være en halv time. Men som I kunne se, så ender jeg altså der på det der 14-6. Slår min egen personlige rekord, mine damer her, som jeg også så på Twitter, for jeg følger mig der. Hvilket var fuldstændig insane. Så jeg er mega hype, og som I kunne også bare se, det var bare mange fede kampe. Altså, jeg har en masse kampe til at starte med, hvor jeg taber den første, men så går jeg egentlig bare mok, kommer på 7-1 og så videre. Laver lige lidt win trading, hvor jeg sådan lidt, jeg taber en kamp, så vinder jeg en kamp, så taber jeg en kamp. Jeg ved ikke om win trading er det rigtige ord for det, men det er basically bare prøve at sige, det er jeg. Hvis jeg altså jeg taber en kamp, vinder en kamp, taber en kamp, vinder en kamp. Så ender med at være på var det 9-4. Vil bare have et enkelt win, så jeg slutter på 10 wins efter første aften. Har den her sindssyge kamp, hvor jeg smider to føringer i overtiden, både i ordinær tid og i forlænget. Min modstander altså ender med at vinde på straffespark, så jeg går 9-5, vinder den ekstra kamp, går på 10-5, og så har jeg altså kun 5 kampe tilbage på sidste dagen, hvor jeg faktisk ender med at vinde hele 4 af dem og gå 14-6. Så ja, mega fucking optur derfra, det var fantastisk det her, fantastisk at lave det her recap, fantastisk at fortælle jer omkring det, og fantastisk, at der er forhåbentlig mange af jer, der sidder og har set med til det allersidste her, så ja. Men dem her, kæmpe fornøjelse som altid, og der kommer selvfølgelig rewards ud på kanalen inden længe, så det kan I også glæde jer til med. Men med det, mine damer her, andet er der faktisk ikke at sige, hedder det, end tusind tak, fordi I er så med alle sammen. Smid like videoen, hvis I nød den, og ja, vi ses i morgen, går jeg ud fra til rewards. Peace out.